her laver du en nem Oreo-kage. Jarl Meises Road to Mads Fransen. Så 8 Oreos. Så skal vi have en halv deciliter mælk. Det er ikke en halv deciliter, bro. Det er 1,2. Nu skal vi så smash det. Ja. 1 spiseske sukker. Det er lige her faktisk. God dreng. 1 spiseske mel. Med top. Halv teske bagepulver. Okay, hvor svært kan det være? Kakaopulver i, men vi har ikke noget kakaopulver, så det giver det sig selv. Det er sådan lidt GG. Så hælder du det op i din airfryer. Så tager du 2 Oreos og putter ned. For eksempel. Bake, og så tænker vi, at den skal have 5 minutter. Fordi det er sådan en mikroovns ting, og det... Den skulle lige have lidt mere tid, så vi har lige givet den sådan 3,5 minutter mere. Ikke også, Mads? Jo. Så får vi lige et fedtcheck, sådan, imens vi keder os og venter på vores kage. Så tager du i den ud af airfryeren, og vi laver lige poke-test. Prøv at se det der result. Prøv at se det, hvor dejligt det så. Prøv at se det der. Prøv at se det der. Prøv at se det der. Så er det tid til at spise kagen, mand. Kom on. Test. Hvorfor kan ikke? Okay. Vent. Sådan der. Det er sådan helt jelly. Ja. Vi siger vores rating på nu, okay? 3, 2, 1, 7. Hey guys, det her er en hemmelig kanal, så hvis I ser den, så er I kun 0,67% af hele verden. Så husk, like og følg med, hvis I så vil følge vores rejse til at møde Mads Fransen. Den kage blev spist så hurtigt, så den kom virkelig også hurtigt ud igen.